Så reversible reaktioner, det er, hvor reaktanten kan gendannes fra produkt. Og faktisk, altså strengt talt, så er alle reaktioner reversible. Men spørgsmålet er ligesom, hvor stor energiforskellen er mellem reaktant og produkt. Så her ser vi på venstre side ser vi et plot, hvor vi siger, at et plot for et ikke reversibelt system, og der får vi så den her kurve. Her på højre side er så et plot af den her situation, hvor vi både har en reaktionshastighed fra A til P, men også fra P til A. Så hvis reaktionshastigheden mod P er meget, meget større end mod A, så får vi nøjagtigt det samme plot som før. Ikke? Men hvis forskellen er relativt lille, for eksempel K er kun 10 gange større end K minus 1, ikke? Så får vi noget mindre produkt, som vi observerer, ikke fordi vi laver mindre A. Så det vil sige, i det her tilfælde, ikke, vi får en anden forudsigelse af, hvor meget reaktant og produkt vi får. Ikke, så i det her tilfælde vil vi skrive reaktionen sådan her, som at være reversibel. Så. Og ligesom før, altså på en måde har vi en slags kædereaktion. Så for eksempel koncentrationen af A forsvinder med den her hastighedskonstant, men den bliver så lavet igen med den her hastighedskonstant. Det vil sige, at vi har det her udtryk for reaktionshastighed. Og som vi så kan se, efter et stykke tid, så holder koncentrationerne sig op med at ændre sig som en funktion af tid. Så vi kan sætte den her, vi kan sætte det her term, som er hældningen på den her kurve, ikke? Vi kan sætte den til 0. Og det vil så sige her, hvis koncentrationerne for reaktant og produkt ikke ændrer sig, jamen det er jo definitionen på ligevægt, så vi har en ligevægtskoncentration her. Og i og med, at vi kan sætte det her til 0, så får vi den her ligning, og hvor vi så kan omdanne den til den her ligning. Ikke? Og her har vi så vores udtryk, som vi har set før, for ligevægtskonstanten. Ikke? Ud fra ligevægtskoncentrationerne, og det må så betyde, at ligevægtskonstanten her afhænger af K1 og K-1 på den her måde. Så som sagt er alle reaktioner i princippet reversible. Ikke? Så hvis K1 er meget, meget større end K-1, det vil sige, og det ved vi så nu fra sidste slide, det vil sige, hvis ligevægtskonstanten er meget, meget større end 1, ikke, så kan vi ignorere reaktionen, der går mod reaktant, og skrive det sådan her. Så for eksempel, hvis K1 er 100 gange større end K-1, ikke, så kan vi se, at den her kurve er meget, meget tæt på den her kurve, som kommer fra udtrykket, for reaktionen udtryk sådan her. Så om vi skriver sådan her eller sådan her, afhænger sådan, af ligevægtskonstanten, ikke? Og dermed altså forskellen i den frie energi mellem produkt og reaktant. Så hvis den standardfri energiændring er negativ og relativt stor, altså i størrelsesorden, ikke? Så vil man skrive det sådan her. Hvis den frie energi af reaktant og produkt er rimelig ens, så vil man skrive det sådan her. Okay. Så her kommer så et spørgsmål til dig. Så hvad er for den her reaktion, hvad vil enhederne være for K-1? Altså den for reaktionen, hvor de her to produkter bliver omdannet til reaktant. Så pause videoen, tænk lidt over det og tryk play, når du er klar. Klar? Okay. Det må så være, enheden må være det her. Ikke? Fordi hvis du ligesom skriver den her reaktion baglæns, så er det en anden ordens reaktion, når du går fra to produkter til en reaktant. Og det vil så sige, at enhederne for K-1, den må være 1 over m gange s.